Lisbeth, der var jo også nogen, som ikke klarede sig så godt ud over dem, som Dennis har nævnte her. Ja, præcis. Altså, de danske svømmepiger var der jo store medaljehåb til, i hvert fald forud for OL. Det lykkedes så ikke, og det har de så været ude og, jamen de har jo ikke været ude og fejre det, de har nok mere været ude at drukne sorgerne, vil jeg sige, ikke? Jo, hvis man så fjernsyn i går, så vil man vide, hvad vi taler om, fordi vi havde besøg af Jeanette Ottesen Gray og Rikke Møller Pedersen. Rikke Møller, ja, som jo altså var to af de svømmepiger, som jo ikke rigtig levede op til forventningerne. Og de kom, vi kan vel godt sige, de kom direkte fra byen, ikke? Jamen det gjorde de. De kom direkte fra McDonald's på Oxford Street. Og det blev et meget muntert indslag, og vi har faktisk lige lavet et lille sammenklip, et potpourri over den skønhed, som de to svømmere de kunne bidrage med til Dansk Morgenfjernsyn i går. Piger, take it away. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Tak. Hvor meget søvn har I fået i nat? Jeg er ikke rigtig sovet. Er det to fulde svømmepiger, vi står med her? Nej. Det er ikke galt. Altså, vi drikker ikke så meget. Det er også en af de ting, som vi ikke gør. Nej. Hvad er det, du skal forsøge at lave til os her til morgen? Altså, vi drikker ikke så meget. Det er også en af de ting, som vi ikke gør. Jamen, vi skal have noget dansk svinemad fra. Og noget kartoffelsalat. Ja, vi spiser faktisk rigtig meget mad, men det skal også til. Og det går virkelig den forkerte vej, hvis vi ikke sørger for at få rigtig meget mad. Vi synes også stadigvæk, at vi har kæmpet for det og gjort, hvad vi kunne. Og kæmpet til det sidste. Så... Altså, vi drikker ikke så meget. Det er også en af de ting, som vi ikke gør. Jeg er ikke rigtig sovet. Tusind tak for det. Tak. Ja, Dennis, der er vel kun én ting at sige til det her, ikke? Ja, skål.